om din teknik. Omvendt om din taktik. Omvendt om din teknik. Omvendt om din taktik. Omvendt om din teknik. Omvendt om din taktik. Omvendt om din teknik. Lad mig forklare alt hvad det siger. Reducer mig til tal på papir. Det vidste jeg fra starten, vent til det sover dig. Knibbel i nakken. For de tjener stakater, ligger deres planer. Fra KPH til de forenede stater. Det tror vi dumme. Sig hvad han sagde der. Politik gav ikke nogen teater. Frem på den scene og bring deres taler. Pakker ind i deres kringlede regler. Store ord om alvors kvaler. Men de gør alt hvad kapitalen befaler. Befaler. Og når det giver penge, hvem vil have fred? Hvem vil gøre skade? Det hele holdes hemmeligt, og ingen ved hvad. Det er fordi sandheden gør skade. Omvendt om din teknik. Omvendt om din taktik. Omvendt om din teknik. Omvendt om din taktik. Så forvent illusionstaktik fra dem. Omvendt om din teknik. Gør blind. Snir 10.000 tanker ned i vores sinds. Er det tid til at ture med ord som vind? Spørgsmålet er aldrig hvem der har ret. For svaret er altid hvem der har magt. Er det dem der får sagt? Se det på de billeder af fjender der bliver bragt. Hør de siger at landet bløder. Illegal polakker og bandeløber. Pizza, taxa, bifterne, laksa. Terrorist på jagt efter Danmarks jøder. Så alting på skinner på det kører. Stemmer fra mennesker der undrer sig dør. Derfor er stillhed er noget man kan høre. Derfor vil Killy han bomber dine ører. Omvendt om din teknik. Omvendt om din taktik. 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 Der accelererer. Folk de får magt og får hang til at reagere. Folk der får penge de får trang til at få mere. En bank hedder bank for det bank de serverer. De lader angsten maskere. Dø hvis du gør det spiller på frygt. Blind hvis du ikke kan se det ender for rygt. Stum for ikke at sige det igen er forsøgt. Der får os til at tro vi ikke er så tryg. Så hvem åbner op når de banker på døren? Hvem står stille? Hvem tager deres tørn? Hvem siger mig hvem har tid til at tåre for irakernes børn? Så alting på skinner og tog det kører. Stemmer fra mennesker der undrer sig dør. Derfor stillhed er noget man kan høre. Derfor vil Killy han bombe dine ører. Omvendt om din teknik. Omvendt om din taktik. Omvendt om din teknik. Omvendt om din taktik. Omvendt om din teknik.